vi har gjort, der er den her snor. Der er den her snor, ikke også? Og så har vi sat tre mere, og nogle fucking store, tunge pinde. Det er et helt træ. Det er så langt derovre. Og der. Og jeg synes, det holder. Prøv at se, jeg kan stille mig. Oliver. Se, han reagerede ikke. Fuck, det var sjovt. What the fuck? Hvordan? Linus? Du gjorde det igen. Hallo? Hallo, alle prøv lige komme. Hold nu kæft, dit svin. Stop dig selv. Alle prøv lige komme. Alle. Jeg optog det, drenge, jeg optog det. Prøv lige komme, Olle. Linus, bare stå og lav det. Linus, prøv lige kigge. Kan du se, hvor sjovt det ser ud? Det ser fucking sjovt ud. Ja, hold da kæft, det er mor. Ja, og det gjorde han bare. Det er fucking irriterende. Ej! Sådan! Han ødelagde det! Jeg så bare Venus der. Med hvad? Med sten? What? Ja. Vi har brugt det. Ja, seriøst ikke. Hvor lang tid vi har brugt på at fucking smadre det lort for sit liv. For satan! Det tog seriøst under et minut for Linus lige at smadre det. Og det kunne vi bare gjort på snart. Og vi har sådan... Og bare lige så... Vi har siddet der i sådan... Drenge, hvor lang tid har vi så cirka siddet der? Drenge, hvor lang tid har vi så cirka siddet der? Jeg tror, vi har sat det. Oj! Mindst 10. Højst en halv time. Prøv at vi kunne ikke fucking flække et træ eller to eller et træ. Så er det fucking... Prøv at se, hvor tyndt det her det er. Det er så tyndt, og vi kan ikke smadre det. Og vi kunne synes, ikke ødelægge det. 2 træer og en helvedes masse tunge pinde. Og så sidder Linus, så begynder Linus at sidde og slibe med en fucking sten. Og så tager han ikke engang mindre end et minut. Ikke engang et minut. Og så går det i stykker. Den er så straks skarp. Bare film dem. Du er Linus.